tager rigtig godt imod de ekstremt talentfulde drenge i Specialklassen. Okay. Den er så sur. Den bider sig fast på kardangaksen. Ja. Og så den bliver mange. Ja. Og så... Du er taget til fange, du. Jeg gider ikke høre mere. Det, vi skal opleve nu i aften, er improkommende spillet af den fantastiske gruppe Specialklassen. Jeg kom lige til at se noget der, som jeg ikke lige skulle se. Jeg tror, vi har en lupper. Ja, det er jo det Circo Securitas, ikke? Op på skulderen her, mand! Kom da! Der var ikke engang en tønde. Vi stod bare og slog ud i den blå luft, og vi tærede.